Se, det er ikke et spørgsmål, man stiller sig selv ofte, men nogle gange så kan man godt finde på at stille sig selv spørgsmål. Hvem vil vinde i en kamp? En mammut? Eller et fugleskræmsel? Ja. Go to battle! Nå, den kaster simpelthen med fugle, okay. Det havde jeg ikke lige regnet med, at... Nå, det er mammut. Det er svaret på det spørgsmål. Lad os prøve at tage det på en lidt større scale her. Lad os prøve at tage en mammut mod en rimelig ekstrem mængde ice archers. Ja. Så lad os tage mere end en mammut. Here we go. Nå, jamen det kan jeg allerede svare på nu. Det er nok højst sandsynligt, jeg. De får jo ikke engang lov til at bevæge sig. Se, nu er det en eller anden dude i en halmballe, plus en anden dude i en halmballe. Så det er en rimelig fair kamp. Spørgsmål der, hvem der så vinder den her. Det er vel egentlig bare ren og skær held. Det er rød. Så er det spørgsmål også svaret. En konge mod en katapult. Ja, så var den... Nej, den er sgu ikke over. Kongen holder til det. Hvad skal der ske? Kongen bevæger sig ind. Katapulten gør klar til at skyde igen. Det var katapulten, der vandt der. Men nu hvis kongen er tættere på. Sådan. Så starter vi. Det var det første skud ind, får han et skud mere på, og så er kongen skudt ad. Nå, det var det. Okay, kongen kunne klare det. Okay, så i den her mission, der skal jeg finde noget, der kan nakke alle dem her. Så det er vel bare en masse, der skyder med spyd. Jeg har 3000 points at bruge. Eller ikke spyd, skyder med pile, vel? Og så stiller jeg dem bare helt op mod kanten her. Og det der, det var så alt, jeg måtte. Så fjerner lige et par stykker og sætter dem her. Nå. Og så lige prøver at se, om det ikke bare var nok. Og det ser rigtig meget sådan noget. Nå, de hopper også ned. Okay. Kom så, bevæg jer ind for helvede. Og det er lige meget. Den vinder jeg nemt, den her. Bortset fra ham der, han holder sgu til pilene. Tag ham for satan! Nej! Åh, nej. Min herre! Alright. Så står der bare den her idiot. There we go. Okay, den her mission, det ligner en masse halmballer rundt om folk, og så... Hvad er det her? Det er farmers? Ja, det tror jeg. Hvordan nakker vi så mange folk? To minotaurs. Sådan der. Og hvad har vi mere råd til? Vi har lige råd til sådan en enkelt klopper her. Sådan der. Ja, ja, det kan de godt klare. Håber jeg. Ej, de bliver fuldstændig... Jamen, de ved jo ikke, hvad de skal gøre, når der er så mange rundt om. Jeg skal have noget, der kan tage flere folk på en gang. Bone Mage. Hvad fanden er det? Det finder vi ud af. Kom så, Bone Mages. Åh, de er vilde, jo. De er jo helt vilde. Nej, de kan ikke vinde alligevel. Dammit. Der troede jeg virkelig, jeg havde den. Okay, jeg sætter et par Bone Mages foran. Og så sætter jeg Archers om bagved, tror jeg. Nu har jeg... Tre Bone Mages, og så sætter jeg et par af de der Ice Archers der, som laver noget is. Og så sætter jeg en Berserker. Og hvad har jeg mere råd til? Jeg har ikke råd til nogen af de der ting. Bare lige to af dem der, whatever. Så der. Den vinder jeg 100% den her gang. Ja ja, fordi det der, det fryser dem. Wow! Og den der Berserker, den hopper sgu bare ind og smadrer løs. Ja, men det virkede. Der er en tilbage. Og ham der også. Ja, han er død nu. Så er der ham der tilbage. There we go. De kan fandme holde til nogle pile, når de har halmballer rundt om sig. Okay, til den her mission. Der er en masse, der gemmer sig ude i halmballerne. Så hvad nu hvis... De her berserker, var det ikke dem, der bare hoppede frem? Jo, sådan der. Åh, det er vildt, at de bare hopper så langt. Så langt. Hvad laver han? Okay. Det tror jeg sgu desværre ikke virkede, faktisk. Det virkede ikke. God damn it. Jeg har den der ene berserker tilbage et eller andet sted. Nå, han hoppede på dem nu. Ja, det var sgu det. Damn it. Jeg kan løsningen. Katapult. Katapult. Det kan vist tage et par gange. Og så tager vi lige et par archers her, som kan skyde hele vejen over. Og så sender jeg ellers bare de her squires ind. Sådan der. Easy win. Ja. Der var allerede et par stykker, der røg der. Nej, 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 nej!
Åh, de ryger sgu ned i vandet, det er ikke en god ting. Ja, det gik ikke som forventet. Den tager vi lige for ny. Så, vi skal faktisk gerne have noget, have dem til at køre over her. Så når jeg sætter den her om bagved. Og så egentlig en tak længere bagud også. Og så sætter vi de archers her. There we go. Easy win. Den her gang tror jeg på det. Ja ja, fordi så skyder de kanonkuglerne afsted. Og så rykker de over broen, hvis de her de gider bevæge sig. De der archers der, de er sgu ikke glade for at bevæge sig. Kom så! Nice! Så vandt jeg også den. What? Det eneste jeg kan se, det er de her to folk. Så hvad sker der, hvis jeg bare... Jeg må ikke engang placere noget på min... Nå, det er fordi jeg kun har... Ah, jeg har kun 120 at gøre godt med den mission her. Det er derfor, det er 2-2. Nå. Hopper I ned, eller...? Den ene han døde ved at hoppe ned! Hallo, Bart! Hvad laver du? Og hvad laver han? Kom så! Nej, slå idioten ihjel! God damn it, jeg lavede en kæmpe fejl. Det går ikke, det her. Og nu hvis jeg tager sådan en headbutter her, slår han dem begge to ned herfra med det samme. Whoops! Ja, og der tror den ene er død. Nej, den ene er ikke død. Er min død? Nej. Ja, det går ikke for godt med at bevæge sig, synes jeg ikke. Det er nok deres største problem indtil videre i den her mission her. Det er at bevæge sig. Jeg har ikke råd til en bueskytte. Altså, hvad med bare halfling versus halfling så? Så nu handler det alt sammen om held. 2v2. Alright. Åh, han trækker med ned. Here we go. There we go. Win the smallest army. Okay, det er en helvedes masse af de der små halflings der. Jeg ved præcis, hvad jeg skal gøre for at komme af med dem. Bap! There we go. Det er den der. Og så... Vi kan vel godt lige placere en eller anden idiot her om baby. Og den her, og den her. Sådan der. Ja, så er vi ikke råd til mere. Og bang! Holy shit, den kan tage sig af nogle folk der. Ja, når man har en mammut, så er der ikke meget, der kan slå en. Hvad er meningen her? Send en enkelt square ind på dem der? Altså, de står bare og går totalt spade i det. Altså, min square, han falder sgu da bare ud over kanten. Nu passer du lige på, ikke? Nå, du går ned her, okay. Nå, så falder de ud over. De er bare bange for en, eller hvad? Nå, sådan. There we go. Okay. Oh, okay. Så vi har en masse bing-bonger her, han. Er det ikke bare at sætte en mammut igen, eller hvad? Eller hvad er det her? Longship. Kan I smadre den? Og så sætter vi et par Valkyries. Sådan der. Lad os se, hvad der sker. Åh, oh, nej! Ej, havde de en af dem? Åh, oh, det er en masse af dem. Åh, oh, jeg venter stadig. Jeg venter stadig. De der Valkyries der, de er sgu da gode. Ja, yeah, victory. Nice. Nå. Okay. Jeg synes, jeg tilføjer sådan en her. Nej. Sådan. Den her, den er easy. Ja. Yeah. There we go. Det er bare sådan noget, jeg skulle have brug for. The tiniest attack. Åh. Oh. Der er en masse af de der små folk, der går og gemmer sig her i. Så står man bare og tror, man kun skal være imod ham herude. Men det er sgu løgn, dog. Så... Hvad med de her flyvende dyrtager? Sådan her. Er det nok? Wow! Der var også folk deroppe! Der var folk helt heroppe også. Jeg håber ikke rigtigt, de der små skiderikker der, de kan gøre noget ved... Ved de flyvende. Det kan de en lille smule, tror jeg. Sådan er sværet, det sidder fast i dem. Okay, jeg har to Valkyries tilbage. Mod en fin del af dem, der holder op. Ja, den gik ikke. Whoops.
Hvem er bare nogle af de der Ice Archers der? Holy shit, jeg kunne se mange. Ja, så fryser de bare alt, hvad der kommer tæt på. Det tror jeg er løsningen. Bortset fra dem her, der flanker mig! Ja, den er ikke god. De små svin, de flanker. Jeg skal bruge noget, der kan skade mange her gangen, eller sådan noget. Lignende katapulter, men ikke katapulter. Ja, den går heller ikke, den her. Vi prøver lige igen. Zeus? Ja, ja. Men så tager jeg da bare lige Zeus. Og så en Snake Archer. Sådan der. Den skyder slanger afsted, så det er godt. Og Zeus, han står her, han har sippet i serveren en masse folk. Det går ikke godt. Ja, det går ikke godt. Nej, nu døde han. Hvad med ballistaen? Får der nogle folk? Ja, det ser sådan ud i det mindste. Fordi de står alle sammen og hopper ind foran, hvor pilen den ryger ud. Kom så, skyd! Nå, skyd hende, du dør! Det gik ikke. Dammit! Altså, jeg tror, jeg har en bedre idé. Helt herom bagved, der sætter jeg to af de her Bone Mages, som lavede det der, som skadede flere gange. Og så sætter jeg bare en masse archers til at beskytte dem her. Og så skal de gå ud, komme herud i det åbne. Håber jeg i hvert fald. Og så er jeg godt. Jeg kan lige nå at sætte en mere af dem der. Okay. Ja. Det virker det her. Jeg garanterer jer. Ej, de når ikke at komme så meget ud i det åbne. På grund af dem, der kommer fra siden af der. Men jeg får lov til at skyde masser af piler i, så... Ja, måske. Måske. Jo, den har jeg. Alle de archers her. Ja. Dem var nem. Giv dem. En tilbage. En lille skiderik tilbage. Så tager ham. Nice. Baseret på, hvordan de står, der tror jeg, at den er nem. Har jeg råd? Det kommer an på, om jeg har råd til den mammut der. Nå, det har jeg ikke. Goddammit. To er der sådan nogen her så. Og så nogle protectors her foran. Og så lige en spydkaster. There we go. Så protecter de. Ja, de protecter den frontline der, imens de her, de gør klar til at smadre flere gange. Så kom. Yes. Victory. Jamen, dem skal jo bare ikke have, at de kommer for tæt på mig, så jeg bruger et par Ice Archers her. Og så lige en enkelt Squire helt over bagved, det siger vi bare. Sådan der. Så er de frosset. Og så begynder de andre at skyde. Nogenlunde. De hopper ind på mig. Den er nem, den her. Jeg har masser af Archers tilbage her. Okay. Ja, men ved du hvad? Last resort, det er bare en kæmpe mammut. Eller lad os sætte en mammut herovre bagved. Og så en masse protectors her foran. Og de hoppede over. Okay. Så håb på det bedste. Kom så, mammut. Kom så. Okay, nu er det bare mammut mod en person, så ja. Ja, victory. There we go. Er det bare dem her? Altså, de ser det syge nok ud, men... Hvis der ikke er nogen, der går og gemmer sig eller noget, så tror jeg, det bliver nemt. Jeg har 8.000 at bruge. Så smadrer mammutterne lige ind og klarer det værste her. Sådan. Og Zeus, han står herom bag ved at sabre dem. Ej, det er nemt, det her. Når de overlever, sgu mammutter... Nej. Hvorfor snakker jeg altid for tidligt? Altid for tidligt. Det gik ikke. Det eneste, der er tilbage, det er en konge nu, og han dør. Han er mod tre af dem der. Ej, upsie. Det er løsningen. Ej, de skal til gengæld have lov til at skyde en gang mere, eller så... Går det nok ikke så godt. Kom så, skyd. Den er god, den her. Ja, nu har han kun været 4-5 tilbage. Ej, det er lidt ærgerligt, at de alle sammen skød på det. Ja, der er to tilbage. Og jeg har stadig min archers. Jeg har sådan 4 døde folk. 5 døde folk, det er det. Ja, jo. Jeg skulle bare lige teste. Er det ikke bare at sætte et par stykker af dem her? Jeg behøver ikke engang bruge alle mine penge. Nå, de skal lige vende sig først. Come on. Come on. Skud nu. Skud!
Jo, det er svaret, hvis man kan vende dem på forhånd. Det kunne være nice. Men det tror jeg ikke, man kan. Whoops. Så, en katapult og en helvedes masse protectors på vejen derhen. Jeg tænker, hvis de når igennem både katapulten og alle dem her. Whoops. Så sætter jeg der bare en mere katapult helt hernede, fordi så går de dernede bagefter. Så vender den så. Ej, det er irriterende, den skyder med det samme. Men nu står de her protector lige og køber den noget tid. Kom så, kom så. Så skyder du, så skyder du. De står alle sammen samlet i en bund. Så skyder du på den ene. Du fortjener ikke at være i min her. Kom, hvis du rammer nu. Ja, okay. Det var svaret. Der er en tilbage, det der. Og de står derinde bagved og er klar til, hvis han smadrede mig. Hvilket han gjorde. Men han død. Hvad er tilbage nu? Hallo? Der er et eller andet, der stadig er i live. Der er en af dem her, der går og gemmer sig. Og lader som om, han er død. Hallo? Hvem er jeg? Er ikke død? Er det dig? What? Hvad med katapulten? Kan du ikke lige gå derind eller sådan noget? Der er den smadret! Hvad fanden? Så ram dog. Hallo? Satan. Så kan I vælge op for ham. Ups. Det kan de stadig ikke. Jeg kan ikke tro det. Nå, der er stadig gang i den. Okay. Kan I ikke bare skyde efter foden, eller? Ja! Yes!